Altså, jeg udgav mit første track i januar 2016. Og lavede sådan to single deal med Universal, og alt gik enormt stærkt. Og jeg havde faktisk rigtig svært ved at sådan finde ud af, hvem jeg var som artist, fordi alt gik så stærkt. Men det var også bare en chance, som var rigtig, rigtig, rigtig fed at tage. Og så det som en mulighed, at sådan, det skal vi gøre. Det er federe at sige ja til det, så gør jeg det på en to-single deal, end i hvert fald at sige nej til det. Så i faktisk hele den proces, synes jeg, det var egentlig ikke særlig sjovt. Det var meget forvirrende, og meget sådan, jeg synes, det hele skulle gå meget stærkt. Jeg skulle hele tiden sådan ligesom forklare mig selv og søge ind til noget frem for sådan, og mere at blive inspireret, hvis det giver mening. Eller lad mig blive inspireret, så skulle jeg næsten tage noget ned hurtigt og finde ud af, men det er mig. Frem for ligesom at sige, at nu prøver jeg at danne mig, eller få en masse indtryk og ligesom danne dem om til nogle udtryk på en eller anden måde. Så det har været fedt at kunne køre det ned i Struglaz alene igen. Struglaz er mit musikkollektiv, som jeg er en del af. Og det har været rigtig rart bare at have min selvvalgte familie dernede og få lov til at ikke at skulle køre under nogen deadlines, og bare ligesom få lov til at skabe Annelise, skabe den her artist, som jo er mig, og finde ud af, hvad er mit visuelle udtryk, og hvad er mine holdninger, hvad er mine meninger, og hvad er min måde ligesom at udtrykke mig selv på. Og det synes jeg har været vildt fedt, og er i gang med nu. Jeg har ikke udgivet noget i 9 måneder, og er i gang med at lave en masse fede tracks, som jeg selv ikke kan vende med at udgive. Og det er sådan meget orientalsk inspireret. Mila Genius, min producer, han laver også meget orientalsk hip-pop, som jeg kalder det. og det bliver bare det bliver bedre og bedre, synes jeg selv, det jeg laver. Og jeg bliver også bare mere udviklet som sådan privat person, men samtidig også bliver jeg mere udviklet som den der artist udad til. Så jeg prøver faktisk, i stedet for at finde ud af, hvor meget jeg skal altså finde ud af, hvem jeg er på den eller anden måde udad til. Og måske egentlig bare være mig selv. Altså det her, det fungerer i hvert fald meget bedre for mig, bare være mig selv i det, og ikke skulle prøve at please nogen andre. Selvfølgelig er vi et hold dernede, som alle sammen skal please, så skulle stå inden for de her ting og være stolte af det. Men det er bare rigtig rart at være ved at finde mig selv, og gøre det mere personligt. Fordi alle mine tracks har været meget sådan noget, og det vil det nok altid være, men det er sådan meget sammenhold og kvinder og stå sammen. Men det har egentlig ikke rigtig handlet så meget om mig. Det har ikke været så personligt, det jeg har udgivet endnu. Og det kan jeg bare mærke ved, at jeg ikke har gjort det på den måde, og ved at have taget en pause, at jeg bare, det higer bare inde i mig. Altså jeg skal bare ud med det nu, og vil helt vildt gerne fortælle noget om mig selv og min historie. Ja, jeg synes, jeg har sgu noget, der er værd at fortælle om, ikke? Men ja, i forhold til, hvad folk jeg sådan er inspireret af, så er jeg ekstremt inspireret af Missy Elliot. Fordi jeg bare synes, hun er det fucking cooleste menneske i hele verden. Jeg kender noget, men jeg føler bare, hun er a sister from another mister. Altså hun er så sej og har sit helt egen lyd. Og når man kigger på hendes visuelle identitet, jamen altså så er det meget, meget genkendelig musikvideo. Der er enormt meget sådan, animation indover, og der er altså nogle sjove karakterer, og deres tøjvalg, og altså dans. Altså hun er jo ikke verdens bedste danser, men hun danser bare, som om hun fucking mener det, og bare sådan, altså hun synes bare selv, hun er den sejeste, og hun er bare så meget anderledes, end hvad et normalt mediebillede skal være på en eller anden kvinde, ikke? Altså hun er stadig super fucking sexet, samtidig med at hun er mega fucking cool, men behøver ikke at være lidt klædt eller være sådan helt spændt op. Og det kan jeg rigtig godt lide. Og så har hun bare nogle vilde holdninger, og ikke bare, altså hun har bare så meget attitude, og det bliver jeg enormt inspireret af i min egen musik også, det der med sådan bare I don't give a fuck mentaliteten. Ja. Og så synes jeg bare, at der er nogle gode, altså der er nogle gode tematikker i hendes videoer, der er tænkt over farvevalg og sådan noget. Og i starten, da jeg skulle lave alle mine musikvideoer, var jeg sådan, folk spurgte om referencer, og hvad kunne jeg godt lide. Og jeg tror bare, at det blev så svært for mig på en eller anden måde. Det var igen den der med, at jeg skal søge det hele tiden og finde ud af det, frem for sådan at lade det komme til sig selv. Og egentlig også bare tænke over, hvad fanden er det egentlig godt, du selv kan lide? Og sådan, jeg tror bare, at jeg havde enormt svært ved sådan at stå ved min egen mening, og var måske også lidt usikker på en eller anden måde.
Det kan jeg stadig godt være nogle gange. Ja, og ham, Dave Myers, som er instruktør på rigtig mange af hendes videoer, som også har lavet Humble for Kendrick Lamar blandt andet, og for Jay-Z og forskellige folk. Han har ligesom det der, han er med til at skabe hendes visuelle udtryk, det der med, at man er aldrig i tvivl om, at det er en Missy Elliott-video. Der er blevet klippet vildt godt i det, der er tænkt over det hele, og det synes jeg bare, det er rigtig sejt. Og det er i hvert fald en kvinde, jeg kan læne mig op af og blive inspireret af. Jamen, der har været nogle faser i mit liv, hvor jeg har været sådan, altså, eksperimenteret med stilarter og personligt udseende, det har der helt sikkert. Da jeg var teenager, var jeg enormt, jeg var en mega pop-pige, altså sådan alt for meget make-up, mega, altså sådan kanten gik ikke her, den gik sådan her på min foundation. Det er også derfor, jeg lavede mig at bruge så meget make-up, jeg blev aldrig rigtig god til det. Og så havde jeg sådan en går det goth-periode, med ternede bukser på, og de der lighter, de der indgangslighter, hvor man skulle tage de der hætter og sådan på rundt om sin hættetrøje. Og sikkerhedsnåle, lave huller, jeg sikkerhedsnåle i det. Og ja, der havde jeg sådan en periode, og skulle pierce mig selv i min underlæbe og min navle, og fik betændelse og alt muligt. Og jeg gik på sådan en meget lille skole dengang. Jeg gik ud af den første skole. Jeg havde lavet rigtig meget ballade, og så var det blev inspektør med mor enig om, det var måske meget godt, jeg skulle finde en ny skole at gå på. Så jeg kom fra den her skole af til en anden skole, hvor der kun var én klasse af hver årgang. Og jeg startede der i 6.5, hvis man kan sige det. Og så var jeg vildt populær det første halve år. Altså, som i sindssygt populær. Jeg var bare sådan, wow, det har aldrig været før, og det var bare herreflet. Til at jeg lige pludselig bare blev til skolens største taber. Altså, jeg ved ikke, hvad der skete. Men jeg var sådan ude i legehuset, kan jeg huske, at sidde og spise min frokost alene. Og jeg tror, det var der, jeg ligesom sådan, måske var det, fordi jeg lavede så stort et oprør, at det var så vildt for den der skole, eller de der elever, at man skulle bare helst passe ind og være ligesom alle andre. Det har jeg bare aldrig rigtig været god til. Så da jeg lige pludselig kom i skole, efter jeg havde så langt blondt hår, og det var bare helt kortere, og henne sort, og pirset underlæbe. Så kunne det godt være, at det var lidt chok for dem. Ja, og så har jeg nok også, jeg har været sådan lidt... Jeg har på et tidspunkt prøvet også bare at passe ind og føle om at være sygt jydeagtig i mit udtryk, og hvilket egentlig var meget sødt. Alle andre synes sådan noget, du ved, det der tørklæde, man skulle have på. Og ja, og så havde jeg sådan nogle... jeg var med i sådan noget Melodi Grand Prix i Bramming i 3 år i træk, og jeg vandt alle 3 år i træk, så det var ligesom der, jeg fik sat en fed streg under. Jeg kunne i hvert fald godt noget med musikken. Jeg var i hvert fald god til at synge covernumre. Og det var altid meget min mor, der var ude og købte tøj til mig, fordi hun skulle betale det selvfølgelig, tror jeg. Og så havde jeg en eller anden idé om, at det var bare mega fedt, det her tøj, jeg skulle have på, og sådan noget at se tilbage. Altså, seriøst, jeg lignede virkelig lort. Jeg lignede bare sådan en gammel kone, altså jeg ved ikke, hvorfor jeg har sagt ja til det. Og jeg tror på en eller anden måde, at går det meget igen. Altså, jeg føler faktisk først, det er nu i mit liv, jeg er ved sådan at finde mig selv. Og finde ud af, hvem jeg er, fordi jeg måske rigtig meget har prøvet at please andre. Fordi jeg måske rigtig meget har prøvet at please andre, og været rigtig meget forvirret, hvem fanden jeg selv skal være, og været usikker, og været sådan, ikke god nok, følte jeg, og alle de her ting. Og så jeg føler faktisk, det er nu, at jeg først er ved at finde mig selv, og også ikke skal please alle de her fucking mennesker længere. Altså, det er bare spild af tid. Når jeg bliver inspireret, eller når jeg mærker noget i hvert fald, det der med, når jeg hører musik, eller jeg ser en musikvideo. Først og fremmest, så plejer det altid at være et beat. Altså beatet, jeg ligesom bliver drejet af, det der med sådan, det kan jeg føle. Altså enten går det vildt ondt indeni, eller så er det bare vildt fedt, og så føler jeg mig bare som den fucking sejeste i verden. Så det starter altid med et beat, hvor jeg ligesom får skabt en følelse ud fra det her beat. Og bagefter så kan det være, så kommer musikken og måden, musikken bliver leveret på, altså lyden af den artist, altså lyden, om det er en god lyd, om jeg synes, hvis det er en dårlig lyd, så har jeg ikke lyst til at høre det. Men det er vigtigt, det er en god lyd, der kommer ud af mennesket, og så er det selvfølgelig enormt vigtigt, hvad der bliver sagt. Men det er heller ikke altid, at jeg går sådan vildt meget op i lyrikken som sådan, altså ikke i mit eget musik gør jeg selvfølgelig. Men også når jeg hører det, så kan det også være sådan, fuck det lyder bare fedt, og det er nice, og så bagefter begynder jeg måske at dykke ned i lyrikken, og bare sådan, okay, nu er den bare endnu federe, den her sang. Så det er sådan lidt ligesom,
det ved jeg ikke, en eller anden gave, som man kan blive ved med at åbne, som bare bliver bedre og bedre, og nogle gange bliver den også dårligere, og så er det pisse ærgerligt, man dykker så langt ned i det der nummer. Lige for tiden der hører jeg rigtig meget Benals sang, der hedder Ooh Babe, som jeg er altså enormt fascineret af. Altså hele det der musikvideo, teksten og nummerets opbygning i sig selv starter meget roligt, og så kommer det der så pumper det der ud af på et tidspunkt, og så bliver det sådan meget flydeagtigt igen op til omkvædet og, eller i omkvædet. Og så kommer der den her fucking vilde musikvideo. Altså min fucking vildeste musikvideo. Jeg tror, jeg længere set på, end nogensinde har set på dansk jord. Altså, jeg synes virkelig, hvad fanden er det, han hedder ham der? Tobias eller noget, tror jeg. Ja, ham der har lavet den. Det er også lige meget, hvad han hedder. Eller det ved jeg, om det er. Men, men han er bare, han har virkelig gjort et godt stykke arbejde. Jeg synes fandme, at skuespillerne, måden den er blevet klippet på, alt det visuelle i den, altså det er sådan, kan man det? Altså det er farvevalget i den, og jeg synes bare, det er indbegrebet på, når alt spiller. Altså tekst, beat, musikvideo, det visuelle. Samtidig med, altså jeg føler lidt, der er to versioner af den sang, fordi så spillede han til, jeg tror det var til Patrick Guld, de spillede. Hvor den her lille dreng kommer ind og synger de to første omkvæd, eller synger det første, og så synger de sammen. Og det er også bare enormt visuelt smukt og mega sødt. De har fundet sådan en dreng, der bare ligner ham. Og de laver det samme med, de går rundt på den samme måde med det der mikrofonstativ. Så for mig er det sådan, det er rigtig fedt, når noget er godt, at det så også bliver leveret live på en eller anden måde. Jeg har altid rigtig godt kunne lide musik og ting og sager, når det var sådan noget studie noget. Men for at jeg får respekt for en kunstner og holder ved, så skal kunstneren kunne det her live. Eller så mister det sin troværdighed for mig. Og også bare, jeg tror, det ligger også meget til mig selv, hvis jeg skal sådan sammenligne det. Jeg bruger fucking meget tid på at dygtiggøre mig og øve, og bruger rigtig meget tid på at lave et liveshow. Og det er ligesom der, jeg synes, min styrke det er. Det er klart, det der med at være live. Jeg synes, alle mine ting er federe, når det bliver spillet live. Og man kan få lov til at performe imens og skabe en stemning i en koncert. Og der er det altså rigtig vigtigt, at en artist kan det der live, før jeg tror på det, før jeg faktisk gider at høre på det. Ja, lidt snobbet nogle gange, tror jeg, andre vil synes sådan, men det bliver nødt til at være noget ægte og noget passion i det, på en eller anden måde.